Hey, velkommen til endnu en video på min kanal. I dag så laver jeg endnu en video herude i naturen. Det er bare en lille kort video, en lille kort info. En video der, den kommer ikke til at blive så lang igen. Jeg siger, det kommer an på, hvor meget jeg taler. Men igen, jeg er herude ved det smukke, smukke natur, man kan se her bag ved mig. Og så også foran mig, hvis vi vil. Der, så kan vi se det smukke. Og løb her, og så også hernede. Meget, meget smukt. Natur lige her, ja. Og ellers så står jeg her, og ja, igen, det kommer ikke til at blive så lang video. Der er lige nogen, der råber i baggrunden, jeg ved ikke lige hvorfor. Men ja, det skal ikke overholdes for at lave den her video. Eller jeg laver den her video, og især. Men ja, som sagt, det bliver en lille kort video herude i naturen. Det er smukt vejr, eller det kunne faktisk godt være bedre. Det er faktisk overskud lige nu. Det var meget godt sendt de senere dage, sådan. Nærmest ikke nogen skyer, meget sol og sådan noget der. Lige i dag, så har det regnet lidt, meget overskyet og sådan noget der, ja. Så, ja, måske ikke lige det bedste vejr i dag, men altså, så har man haft nogle andre dage før der, og forhåbentlig også nogle kommende dage, hvor der kommer masser af solskin her i Danmark. Jeg står også på min cykel, hvis vi vender kameraet om her. Jeg står på min cykel her. Der. Ja, så, ja. Men det var også så meget det. Der var ikke så meget mere at sige udover faktisk at jeg aldrig nogensinde gå til en cykel seriøst. De har den værste kundeservice i hele verden seriøst. Lad være at gå til Circle K. Gå til alle mulige andre Q8, hvad det nu hedder, Shell og Statoil, hvis der ikke findes og sådan noget der. Gå til dem. OK. Gå til alle mulige andre. Bare lad være med at gå til Circle K. Det er den værste kundeservice, jeg nogensinde har set. Seriøst. Det er, at de får... Jeg ved ikke, der er nogen, der råber eller taler i baggrunden, ja. Okay. Men i hvert fald lad være med at gå til Circle K. Det er den værste kundeservice, jeg har set i hele mit liv. Jeg har set meget dårligt. Jeg har set mange dårlige ting, men det overgår alting, det der jeg lige har oplevet. Værste kundeservice. Det er det, de der råber i baggrunden, men ja. Please slå mig, lad være med at gå til det værste kundeservice i hele verden, seriøst. Prøv lige at lade være med at bande på YouTube, så jeg igen lige bliver, ja. Virkelig. Så jeg kan virkelig ikke anbefale det til nogen, seriøst. Faktisk bare gå ind på Google Maps og give dem en dårlig anmeldelse. Anmeldelse, tror jeg, man siger det. Ja. Fordi det, altså, jeg har ikke set noget lignende. Det er det fucking skræmmende, seriøst, at se. Fordi de behandler deres kunder, seriøst, som ravelse, seriøst. Som om det er bare en klud, der bare skal... og købe noget, og så klasker de ud af butikken igen, seriøst. Det er verdens værste kundeservice, jeg nogensinde har set i den der Circle K. Så lad være med at handle hos Circle K. Giv dem en dårlig anmeldelse inden for Google Maps og inden på deres hjemmeside. Og så har jeg lagt mere at sige for den her YouTube-video. Så jeg håber, du nyder den fantastiske vejr ude lige foran dit vindue. Det gør jeg i hvert fald. Måske ikke lige nu, men... og så smid et kæmpe stort like. Hvis du nåede den her video, og skriv noget i kommentarfeltet, hvis du heller kan lide Circle K, og husk at subscribe til min kanal, hvis du gerne vil se flere vlogs, gaming, pranks, andre videoer jeg laver her på min kanal, så subscribe, så går du og klipper noget af det, og så ses i min næste video. Hej, hej.